Nu sidder den skrutter, som sagde nede med. Hej, det går. Jeg skal ikke lige sige den, jeg skal til syn, vel? Hvor sejt det der. Så nu står en forældrepræmie. En tur for dig og de 2 bedste venner i Thomas' bil. Det der er en fransk lækker bil, er en af de bedste. Jeg garanterer, at det er en 1,4 motor. Voldsomt hurtigt på landevejen og på ujævn grusvej. Jeg garanterer, at I får en fantastisk køretur. Jeg garanterer, at vi kører mindst 200 meter. Det plejer den at køre i gangen. Og jeg garanterer, at den lugter af en ny bil. Ud at køre med det skør. Det bliver bare sjov.